Mit navn det er Anne Vilslev Petersen. Jeg er advokat ved Trolle Advokatfirma. Jeg beskæftiger mig med familieret i bred forstand med hovedvægten på ægtefælleskifter og dødsbobehandling. Jeg er autoriseret bobestyrer ved retten i Odense. Jeg er også beneficeret forsvarer ved retten i Odense og beskæftiger mig med straffesager. Inden for erhverv beskæftiger jeg mig hovedsageligt med planret og udbud. Jeg har mange års erfaring inden for de områder, jeg beskæftiger mig med, og har også ført større og mere komplicerede sager. Mange af de klienter, som henvender sig inden for privatområdet, befinder sig i en krise, og det er min opgave at hjælpe dem gennem denne krise. Jeg forsøger at møde mine klienter i øjenhøjde, sådan så de føler sig trygge ved mig og min sagsbehandling, og sådan at jeg kan hjælpe dem igennem denne svære periode i deres liv på den bedst mulige måde.